I dag så spiller vi Squid Game. Marvin her, som er min ven, han spiller her på min telefon. Og så spiller jeg på min computer. Og så Ritzboy 11-accounten. Så jeg kommer næst til at kunne høre Marvin, men du skal nok til at gå ind i den der ende her. Ellers så når du i hvert fald ikke at komme med. Er det den her? Nej. Hvor jeg blev flinget. Hvad er det? Det er den der. Ja, du skal nok til at gå ind. Gå ind. Fanden. Nej, kan vi ikke komme ind? Ja, du kommer ind. Du kommer ind. Jeg kommer også ind. Ja. For helvede. Nej, bro, jeg bliver flænget. Nu sætter jeg mig lige ud det her herinde. Det er glitches. Okay, vi rører i hvert fald ikke med. What? Men jeg rører med. Okay, vi bliver lige nødt til fucking at... What the shit, man? Lige vise det. Jeg har ikke noget. Nej, men... Hvad sker der? Giv mig. Nå, er det mig. Vi er oppe, fordi du ikke sagde. Det gjorde jeg jo også. Jeg troede jo ikke, du var derinde. Ja, nu bliver jeg også jeg blev disconnected. For helvede. Nu er jeg inde igen. Okay. Nu går jeg til den. Ja, jeg bliver lige nødt til at finde der. Så. Nej, jeg skal nok. Ja. Ja. Gå du bare derind. Jeg kan mærke, at... Okay. Okay, hvor er du? Ritze boy. Kom, Ritze. Ritze. Du er gået ind, jeg kommer. Man kan åbenbart også godt flække i Squid Game. Ej, jeg er bange for. Hvor du gik ud? Nej, jeg går ej! Der er Nika. Der er en black bacon. Jeg bliver bandet. I kan ikke gøre for, at han er sort. Ikke det er Sonic. Luca, det skal... Ej, Sonic herinde. Nå, han er hurtigt som et lyn. Hvad skal Sonic bruge i de her penge? Hvorfor har jeg sådan et lille bitte hoved? Og hvorfor er der en goofy mand inde i mig? Det var din far. Hvor man kan se mit lille smil. Men jeg er også bare meget glad for at være med i Squid Game. Ja, det kan jeg også godt forstå. Hvornår er vi? Hallo, der er alt for mange her. Hvornår starter vi? Vi skal have lyd på. Nej, ikke lyd på. Det er jo, jeg har lyd på. Okay, det er godt nok mange. Jeg kan mærke, at jeg råder ud som det første, og så skal jeg ikke til at jeg bare dig hele vejen. Vi spawner lige ved sådan en anden. Ritte! Hvad? Jeg blev flænget! Det er mig. Stop! Jeg kan ikke dig. Nej, stop det der. Jeg pusher dig. Du kan også pushe mig. Jeg har bare blevet flere. Det er meget sjovere. Nej, jeg blev guard. Er du guard? Ja. Jeg blev player. Skal vi så bytte? Nej. Jeg hjælper dig bare, hvis du har brug for hjælp. Men hvis... Hvorfor er der så mange, der er guard? Hej, Vina. Hvordan er du? Nej, ikke skide mig. Kan du godt skyde mig? Nej. Men... Nej, jeg kan gøre det, Ritze. Tak. Hvordan er der skyder Ritze? Stop det! Ritze! Jeg så tager på. Stop det der. Jeg står her, dreng. Jeg står her bare og venter på, at de kommer og skubber mig. Ej, jeg skubber ham, når de kommer. Bro, jeg skubber. Og så er toxic her. Jeg skubber, når de kommer. Jeg pusher bare. Nu hopper der ud igen.
døde. Her er liv. Okay, Du kan ikke push mere. Det kan jeg heller ikke. Hvad er det her? Nej, ikke. Hvad er det her? Du siger bare til, hvis du har brug for det. Ja. Du skal komme videre, ellers så bliver det en dårlig. Ja. Du kan i hvert fald komme mindst til mængde. Ja, det. Og så skal vi stå og danse sådan. Juhu. Ja, så skal jeg skyde dig. Det er sygt. Kom så. Hvad skal jeg her? Til den første, så skal du bare... Skal jeg gøre det for dig? Ja, okay. Så nu spiller jeg. Det er også mig, der ejer den her kanal, så det vil være. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Det er super. Jeg ved ikke, hvad jeg skal, så det er bare rigtig liv, det kukker lige nu. Nu spiller jeg for Ritze her. Oh my god, bro. Bro! Nej, det er noget. Hvad er pik? Jeg går hen til dig. No way, jeg ryger ud nu. Nej. Sådan, jeg kommer videre, Okay, vi bliver lige nødt til at give en frontman der. Ja, han skal synes jab alt for meget, ham her. Han skal synes jab. Okay, jeg bliver lige nødt til Okay, jeg skal lige kunne. Okay, gul. Du er cooking. Gul. Lilla. Rød. Oh my god. Rød. Jeg kan se dig, Ritze. Jeg skyder dig. Lilla. Rød. Lilla. Grøn. Yes. Jeg er videre til den næste. Jeg siger. Okay. Jeg skyder dig bare. Det var lidt Ritze, hvis det var det, jeg gjorde. Okay, den her, jeg hader den her så meget. Men den, jeg tror, jeg har. Kom nu, du har den her, så skyder jeg dig. Ja, det er den sidste. Det er lidt her, hvor du står. Undskyld, jeg skyder dig. Ja. Ja, sådan der. Vil du? Ja, så løber jeg. sådan der. Vi der videre. Ja. Det var slet ikke, det var så meget finere at spille. Ja, jeg carried, ja. Vi har overhovedet ikke lige sagt, at det var dig, der spillede. Hvad skal jeg nu? Har jeg klaret det, eller hvad? Jeg føler, at man kan købe noget, der hedder Super Pushes. Ja. Jeg glæder mig lidt til, at... Hvad koster et Super Push? Det koster 5. Ja. Kan du købe det? Nej, jeg kan ikke. Hvad mangler du? Jeg glæder mig bare til, at tiden går ud, så kan jeg få lov til at skyde en masse. Hvem når det ikke? Der er nogen, der stadig er på den anden først. Hvad er det? Nå, den der. Den der, den skal jeg måske. Jeg venter bare ved hende. Jeg har kun spillet Fortnite, det der, så jeg er ikke så pro. Nej, du spiller Fortnite Squid Game. Ja, det er faktisk, ja. Er det ikke det der Octo Game? Det ved jeg ikke helt. Ja, nu skyder jeg. Men det var lidt meget. Sådan der, væk med dig. Jeg kom til Minkel, og så lige... Ha! Du skyder bare en masse. Du kan ikke skyde mig. Nej, prøv at se hende der lå derovre. Hende skød jeg. Ej, det lyder så spændende. Ej, det der... Ej, jeg skubber dig lige hurtigt. Det er natten. Nej, men du kan ikke finde mig. Ej, jeg synes natten. Jeg hader natten, men jeg bliver one-tappet. Gør man ikke? Nej, overtaget. Hvor er du her? Jeg prøver at kravle op. Jeg prøver bare... Ja, Du kan faktisk godt dræbe mig lige nu. Okay. Hey, Ritze, jeg kommer. Kan du dræbe mig? Ja, jeg vil sgu også dræbe dig. Nej, jeg er bange. Det er en baseballbat. Ej, Ritze, ikke slut. Ritze. Jeg kan ikke dræbe dig med pistolen. Jeg kan kun dræbe dig. Du kan også dræbe mig med det. Men Ritze, vi timer op. Ja, der er en anden gang. Der er en, der dræber mig. I timer. Jeg står bare her. Jeg kravler bare. Jeg vil dræbe en anden gang.
rundt og håber, jeg er safe. Altså, jeg ved godt, det skal være en spændende video, men altså, jeg overgår ikke at satse mit liv på at bare dræbe nogle folk. Altså, her er baseball, men jeg er ikke bange for at bruge det. Ved du godt, hvordan vinkel virker? Ja, det har jeg spillet. Det er der, hvor man får den der ring, og så skal man så kravle, hvad hedder det nu? Eller så skal man så løbe ind i de der, hvor der er 4 eller 3 personer. Men ja, hvis du siger 3, så skal du komme ind i et rum med 3. Holy shit, det er ild til noget. Så det er bare der, hvor vi ikke har filmet det hele, så kommer vi til at... Roblox, så. Ham vil jeg gerne dræbe. Hav. Jeg går efter en eller anden død. Ritze! Det gør ondt at føle sig, Ritze. Ritze, der er ikke, der løber efter mig. Jeg kan bare dræbe mig. Du kan kun overleve 20 minutter, og du healer endda. Så heldig. Roblox, så gå efter mig. Jeg fucking har et liv. Du har bare ikke at dø. Faktisk, ja. Der er 2 piger, der er efter mig. Der er 3 piger, der er efter mig. Der er 3, der var efter mig, bro. Han er rich. Det er bare derfor, at det er... Der er 3 piger i en guard, der var efter mig. Det er sygt for det der super push. Man kan godt se nogen bruge super push. Jeg tror sikkert bare, at så er det vinket. Ringen er lang, lad os. Det vil komme igen. Lad os håbe, det bliver copyrightet for den her sang. Det gør man vel ikke. Men alligevel, hvis jeg bliver copyrightet, så er det kun på grund... Så kan det eneste, der vil ske, det er, at jeg ikke kan tjene penge på videoen. Og jeg vil nok alligevel ikke tjene penge på den her video. Kom, vi skal derned. Kom hen! Ja, kom nu igen, Ivo! Hvad der? Og jeg kigger på den her. Jeg kan pusse. Hvad er det for noget musik? Hvor mange runder er der? Jeg skød lige ind. Hvordan låser man det? Jeg pullede lige på en. Nu skal vi danse. Nej, vi kan ikke komme ind. Hvad hedder ham der den anden? Jeg føler lige, han havde noget med. Jeg troede, han hed Porma. Han hed Porma Skog. Porma Skog. Det var bare et godt navn. Jeg løber med alle de der... Der! Ikke skyd. Jeg tror ikke, at det er så meget, vi kan gøre. Hvem
skyde mig. Han har nogle vibes. Nå, det var det på den her video. Ingen overlevede simpelthen Mikkel. Så jeg tager det som et win mig selv. Vi ses!